Bivirkninger. Nedsat appetit, hovedpine, nervøsitet, kvalme, tør mund, appetitløshed, vægttab, angstanfald, tandpine, stress, irritabilitet, unormal adfærd, søvnproblemer, høj feber, pludselig død. Mit navn er Cecilie. Jeg er 25 år og har ADHD. Selvom det giver mig nogle fantastiske egenskaber, gør det også min hverdag en smule mere kompliceret. Jeg har derfor gået på jagt efter de bedste værktøjer til voksenlivet med ADHD og hverdagshacks til hurtig dopamin. Det her er dopaminjagten. I dag skal vi altså snakke om nogle af de ikke så fede ting ved ADHD. Medicin og bivirkninger. Ligesom så mange andre ADHD-individer har jeg også været igennem det her lange forløb med at finde det rigtige medicin. Det er frem og tilbage, og en masse forfærdelige bivirkninger, og tilbage til noget, der virker lidt mere, teste af, teste dosis. Ja, et helt tivoli. Og efter at have været frem og tilbage, er jeg så endt på methylphenidat 30 mg, 10 mg Ritalin til dosering efter behov. Og det virker for mig, men jeg har desværre stadig nogle bivirkninger. De bivirkninger, jeg oplever mest, er min søvn, og så er det altså min appetit. Min søvn er allermest påvirket af, at jeg vågner meget, at jeg ligesom ikke får sovet ordentligt igennem. Det er som om, der ikke er ro nok, og jeg har derfor også mange drømme og mange mareridt. Til det har jeg ledt efter et eller andet, der ligesom kan kompensere for det, eller i hvert fald afhjælpe lidt. Så jeg har været lidt på jagt, og jeg har researchet lidt. Svampe er bredt omtalt som superfood. Og det er det, fordi at de indeholder en masse forskellige bioaktive stoffer. Men hvad er det lige, de indeholder, og hvordan virker det på kroppen, men ikke mindst hjernen? Nu bliver det altså lidt nørdet, for funktionelle svampe er et kosttilskud, også kendt som adaptogener. Selvom hver type svampeekstrakt er unikt, er det fælles for adaptogener, at de kan virke understøttende på hjernen og kroppens cellefunktioner. Det betyder, at de på hver deres måde kan styrke cellernes modstandskraft mod intern og ekstern stress. Lion's har endda vist sig at være behjælpelig til at fremme genopbygning af skadede nerveceller. Så er de store spørgsmål jo bare, om de her banditter, de har virket for mig. Og der må jeg ærligt indrømme, at jeg satte mig selv lidt op til failure, fordi at jeg er skide utålmodig af person. Og det gjorde, at jeg forventede, at fra start, så ville jeg kunne mærke en kropslig effekt af sådan en sus, og nu var jeg bare klar til dagen, og så blev jeg skuffet. Så jeg stoppede også lidt igen, fordi jeg synes egentlig, det gik fint, og jeg havde nogle gode dage, så jeg stoppede lidt, hvor min søvn sådan i de dage faktisk blev forringet en del. Altså jeg kunne ikke sove, og jeg havde mareridt, og var lidt sådan tilbage til sådan den onde cirkel. Så jeg startede igen. Og jeg vil ærligt talt sige, at den seneste uge var der, jeg virkelig så forskel. Nu har jeg været i gang i sådan snart en måned, tror jeg. Og det har først været her efterfølgende, hvor jeg egentlig har indset effekten. Fordi det har ikke været den her sådan kropslige effekt. Ej, nu kan du bare mærke, der er ro i hovedet, og du glæder og alle de her ting. Men når jeg tænker tilbage, så jeg har virkelig haft nogle gode uger. Jeg har været virkelig, virkelig stresset og haft rigtig mange ting, sådan projekter, jeg skulle have løst. Og specielt den seneste uge, efter jeg var kommet i gang igen, jeg har ikke haft lige så mange overspringshandlinger. Jeg har ikke haft den her, altså jeg har fået løst projekterne, jeg har fået ryddet ud i alt det, der skulle gøres, og det har været nemt. Ikke at det bare var sådan magisk nemt, det var overhovedet ikke det. Men det har ikke været lige så stor en kamp. Men der, hvor jeg har kunne mærke det mest, det har altså været min søvn. Og det er lige så meget det, der har bidraget til, at min hverdag også har været nemmere. Jeg tror helt klart, den jeg har kunne se, der har været effekt med, det har altså været rest. De andre ting ligger jo lidt op af det andet. Fordi at søvn er så vigtig for os ADHD-individer, er det bare der, hvor at jeg nok laggede mest og havde mest brug for støtte og hjælp. Og der synes jeg virkelig, at den her har virket. Lige så snart jeg har lagt mig, har jeg også kunne mærke, at jeg har haft en ro i min krop. Og det har også været nemmere sådan at skulle falde i søvn. Så det er den, jeg helt klart vil sige, at den rest, den har virkelig... Det er der, hvor at det nok har hjulpet med et andet. Det kan helt klart være, at de andre også har bidraget. Men jeg tror, at det her det er den store vinder for mig. Ja,
Og med det sagt, så tror jeg selvfølgelig også bare, at jeg skal lære at være mere tålmodig og indse, at mirakler ikke bare lige kommer, men det er en samlet indsats af det, du ligesom bidrager med velvære til din krop. Men jeg er virkelig glad og føler, at jeg ligesom har fået aflast i mit liv. I hvert fald lige på det punkt med søvnen. For der kan jeg godt mærke, at det har virkelig givet mig lidt ro.